Så er det blevet tid til en lille haveupdate igen. Nu den, hvad har vi? Vi har den 8., 9. eller 10. maj eller sådan noget. Jeg har ryddet hele området herom for brombærbuske, og så har jeg fået sat to kompostbunker op, hvor jeg er i gang med at fylde i den ene, og så regner jeg med, at på et eller andet tidspunkt stikker den op, hvis jeg får nok inden til det. Og så her der har jeg stillet en regnværstønde op. Det er rigtig fedt. Jeg tror faktisk, jeg overvejer lidt, om jeg ikke skal have fat på nogle flere på en eller anden måde, fordi det er godt nok genialt. Jeg har også bare en masse vand på det, ikke? Og så har jeg stadigvæk mit kompost, og det andet derovre, som jeg ikke har fået gjort noget ved nu, det skal nok komme. Nå, lad os prøve at gå ind i drivhuset en gang, fordi der er godt nok gang inden. Her der er spinaten. Den går helt amok. Så ja. Og jeg har lige taget 5-6 virkelig store blade på den. Og de her, de er sådan set, det er helt fint. Altså, det er en god størrelse, det her allerede. Så det er meget godt. Her der har jeg plantet noget mere salat. Det kommer op endnu. Så prøv lige at se det her, mand. Det er solsikkerne. De går bare helt amok. Den her, den er lige ved at gå ud. Så jeg har prøvet, jeg skal nok fylde vand på hver eneste dag. Der er selvfølgelig også virkelig mange på. Og der har vi vildbed. Der aner jeg ikke, hvad der er i. Og radiserne er kommet, begyndt at komme op så småt. Prøv at se her. Bum, bum. Og sommerportulakken. Jeg kan faktisk ikke huske, om den er flere år. Det håber jeg lidt, men det må vise sig. Og det var lidt sjovt, fordi jeg kunne ikke se i starten, der kunne jeg ikke se, om det er det sommerportulakken. Jeg kunne ikke se, når det var kimbladene, om det her og det der var den samme. Men det er det helt tydeligt ikke, så det derovre, det er ukrudt. Så nu må vi se. Endnu et vildbed. Og så er det andet her. Der er også først solsikker. Og så prøv lige at se de her. Er det ikke fedt? Det er så purløgne, der er begyndt at gå i blomster. Jeg glæder mig lidt til at se, om der kommer frø derop, eller hvordan det virker. Det ved jeg jo ikke noget om. Og så er ganoen. Så det herinde. Nå ja, og så er jeg faktisk også her. Jeg har været nede og høste nogle brændenælder og klippet dem i stykker. Og så har jeg kommet hernede i den her inderste spand. Den har jeg boret nogle huller i bunden, og så lagt en hel masse klippet brændenælder dernede i, og så sat dem oven i en anden. Og meningen er så, at det hele det... at det bliver til sådan noget suppe, som skulle lugte forfærdeligt, men det er dødgod, hvad hedder sådan noget, fertilizer, gødning hedder det. Og så prøv at se, jeg ved ikke, om man kan se nede i bunden her, der er faktisk lidt væske allerede. Jeg har ikke turde åbne det endnu og lugte til det, jeg skal ikke bruge det endnu, så. Nå, men lad os gå udenfor. Ui, der er fuld æder på varmen derinde, det er virkelig godt. Jeg har lige ordnet de tre bede her. 1, 2, 3, der har jeg lige taget lidt ukrudt, som man måske kan se her. Og så har jeg lige sået ærter i den der. De er her. Sukkerærter. Og det her, det er det bliver altså lidt skægt. Det glæder jeg mig til. Det er majro. Jeg har ikke tænkt mig at spise roerne, måske juice dem på et eller andet tidspunkt, når jeg ikke gider at bruge bladene mere. Men det er bladene, jeg gerne vil have. Og her har jeg sået, hvad jeg sået? Der er sået spinat. De ser sådan her ud. Spinat, kan man se dem. Så og jeg har lige fundet ud af, Brian, min bror, han spurgte mig, hvorfor jeg ville have spinaten til at gå i blomster inden. Og så det er fordi, jeg skal have frøene. Jamen, har du ikke nok? Og så gik jeg ind og tjekkede. Jeg har faktisk den pakke, jeg har købt for, hvad ved jeg, 22 kroner. Der er 700 frø i, så jeg har sikkert nok til rigtig mange år. Men det er jo skægt at prøve. Nå, prøv lige at se her. Der er jordbærne, og prøv lige at se. Bum bum du. Og der er allerede også insekter, der synes, at det er spændende. Lad os håbe, at de er gode. Så det er lidt godt. Det glæder jeg mig altså til at se, hvordan det bliver. Og så har jeg også indenfor, der har jeg, hvad har jeg? Jeg har 8 tomatplanter, som er priklet nu, og en agurk, som skal stå derinde. Jeg ved ikke, jeg prøvede med mit eget jord, faktisk det her jord, som kommer direkte fra ned fra genbrugsstationen, og både så og prikle i det. Og det er ikke så godt i forhold til, hvis jeg køber noget jord, der er dedikeret til det. Men nu må vi se, hvordan det går. Jamen, det var en haveupdate. Vi ses.